Hvor gammel skal man være for at deltage i Eurovision? Hvad er de største fails? Og hvad i alverden foregår der lige her? Det er endnu en gang tid til Eurovision, så find din fineste fjerdebror frem. Og se på 10 af de sjoveste facts om Eurovision Song Contest sammen med os. Men først så abonner lige på kanalen, inden Epic Sax Guy overtager hele videoen. Gå væk med din saxofon. Har du også undret dig over, hvad Australien og Israel laver i Eurovision? Altså Eurovision, den europæiske musikkonkurrence. For så er du faktisk ikke den eneste. Gennem årene har nemlig både Australien, Israel, Azerbaijan, Marokko og flere lande uden for Europa deltaget i Eurovision. Det skyldes, at Eurovision siden det udkom for første gang i 1956 har fået fans over hele verden. Og selvom dit land måske ikke geografisk er en del af Europa, så har det alligevel muligheden for at deltage, hvis det er medlem af sammenslutningen af tv-stationer, der sender Eurovision i Europa og resten af verden. Sammenslutningen af tv-stationer hedder EBU, og den er flere lande uden for Europa altså medlem af. Men grundet tidsforskellen på for eksempel Europa og Australien, så kan Australien aldrig være værter for musikkonkurrencen. For så ville enten alle deltagere skulle stå op klokken 5 om morgenen for at deltage, eller også skulle du ud af fjerne klokken 5 for at se med. Eurovision har budt på nogle skøre optrædener gennem tiden, og vi har samlet nogle af de skøreste her. For siden man i 1998 gav seerne lov til at stemme med på deres favoritsang frem for kun en jury, så er showet kun blevet vildere og vildere. For deltagerne har med årene gjort deres optrædener mere og mere skøre for at vinde seernes hjerter. På Eurovision-scenen har vi både set fantastiske drag queens som Conchita Wurst og den danske DQ. Rollespillere fra Finland. Syngende bedstemødre fra Rusland. Og hvad end det her det er. Hvis Danmark skal optræde som sang nummer 2 til Eurovision, så er det dårligt nyt. Faktisk er det dårligt nyt for alle lande, der skal optræde som det andet land i Eurovision, for så er det nemlig stensikkert, at dit land ikke kommer til at vinde. I Eurovisions historie er der nemlig ikke et eneste land, der har optrådt som nummer 2, som nogensinde er blevet kåret som årets vinder. Denne forbandelse kaldes populært blandt Eurovision-fans The Curse of Number 2, og er ikke siden Eurovisions begyndelse i 1956 blevet brudt. Så vi kondolerer, hvis dit land ender med at blive sang nummer 2 til dette års Eurovision, for så kommer I altså ikke til at vinde. Så skriv lige RIP ned i kommentarfeltet til sang nummer 2 til dette års Eurovision. Vidste du, at Eurovision nærmest kan ruinere et land? Det er rigtigt, for Eurovision er nemlig en ret dyr affære, i hvert fald for værtslandet. Ifølge Eurovisions regler, så er det nemlig landet, der vinder Eurovision, der skal finansiere næste års show. Og selvom Danmark er et lille land, så er det faktisk os, der ligger på andenpladsen over det dyreste Eurovision-show nogensinde. I 2014 kostede Eurovision i Danmark nemlig hele 334 millioner danske kroner. Og det er selvfølgelig en stor ære at afholde Eurovision i sit land, og det giver værtslandet en kæmpe mulighed for at vise landet fra sin bedste side og få turister til. Men forestil dig lige at vinde flere år i streg, og dermed afholde Eurovision flere år i streg. For det har nemlig været tilfældet for flere lande, som simpelthen ikke har haft råd til at holde Eurovision mere end én gang. England har derfor flere gange trådt til som vært for de lande, der ikke har haft råd eller mulighed for at holde Eurovision selv. For ud af de 9 gange, England har været værtsland, har de kun vundet æren selv 4 gange. Hvilke danske sange har vundet Eurovision, spørger du? Jo, det skal jeg fortælle dig, for Danmark har nemlig vundet Eurovision 3 gange. Første gang i 1963 i Eurovision i London med sangen Dansevise af Grete og Jørgen Ingmann. Anden gang i år 2000 i Stockholm med brødrene Olsen, der sang Fly on the wings of love. Den engelske udgave er smuk som et stjerneskud. Og senest i 2013 i Malmø med Emily DeForest's Only Teardrops. Men rekorden for flest sejre til et land i Eurovision går til Irland, der har vundet den europæiske musikkonkurrence hele 7 gange, og så oven i købet 3 år i streg i 90'erne. Hvad skal der til for, at en sang bliver forbudt i Eurovision? Ikke særlig meget faktisk, for Eurovision har nemlig nogle ret klare regler for, hvordan en sang skal se ud for at kunne deltage i musikkonkurrencen. Sang må for eksempel ikke være udgivet før 1. september året før, og så må den maksimale længde af hver sang og dens præsentation vare maks 3 minutter. Og så er det altså
fuldstændig forbudt at skrive en sang med et politisk budskab, fornærmende ord eller reklamebudskaber. Derfor måtte blandt andet San Marinos sang i 2012 skifte navn fra Facebook OOO til The Social Network Song, selvom sangen havde tydelige referencer til Facebook. Eller da Belarus i Eurovision 2021 blev udelukket fra konkurrencen med sangen I'll Teach You, da den havde et antidemokratisk budskab, altså et politisk budskab, og den blev forbudt. Uden Eurovision, så havde vi ikke haft film som Titanic og Mamma Mia. Ej okay, det er måske lidt af en overdrivelse, men så alligevel ikke helt. For selvom der er mange sangere fra Eurovision, der går direkte i glemmebogen, så er det altså ikke tilfældet for alle. Eurovision har nemlig skabt nogle af de største kunstnere, vi kender og elsker i dag. I Eurovision i 1974 deltog nemlig et ret ukendt band ved navn ABBA med sangen Waterloo, der tog hele verden med storm og gav bandet deres gennembrud. Det samme gjorde sig gældende for den 22-årige Celine Dion, der ikke snakkede engelsk og deltog for Schweiz med sangen Ne partez pas sans moi i Eurovision i 1988. Øj, det ødelagde jeg godt nok. En sang, der gjorde hende bemærket over hele verden og gav hende et springbræt til at lave nogle af de største kærlighedssange, som vi kender. Hvem er det, der skærer løg her? Fjerdebror, hjælp mig. Her er nogle af de største Eurovision fails. Shit. Hovsa, for selvom Eurovision ofte forsøger at overraske os med planlagte bloopers, så sker det altså af og til, at deltagerne fucker op helt af sig selv. Og det er der altså kommet nogle ret sjove fails ud af igennem årene. Som f.eks. da Dana International væltede, da hun skulle overrække trofæet til årets Eurovision-vinder i 1999. Eller da en tidligere russisk Eurovision-vinder forsøgte at tage sin jakke af under åbningsnummeret i 2009. Men endnu værre var det, da en fra publikum løb op på scenen og dansede med under det spanske nummer i 2010. Den yngste vinder af Eurovision var kun 13 år gammel. Hendes navn var Sandra Kim, og hun repræsenterede Belgien med sangen Jamais la vie i 1986. Og på det tidspunkt var der ikke regler for aldersgrænsen for deltagende finalister. Så selvom hun i sangen sang, at hun var 15, så behøvede hun ikke at lyve om sin alder på live-tv, for en 13-årig kunne godt deltage på lige fod med voksne. Men Sandra Kim er faktisk ikke den yngste sanger til at deltage i Eurovision, for det er nemlig Nathalie Pack, der i 1989 repræsenterede Frankrig med sangen Je voulais la vie, da hun var bare 11 år gammel. Parks unge alder bragte dog flere klager fra bekymrede forældre, hvilket resulterede i, at Eurovision vedtog en aldersgrænse på de deltagende finalister i fremtiden. I dag skal man derfor være mindst 16 år for at kunne deltage i den populære musikkonkurrence, og ellers så må man deltage i børne-MGP. Eurovisions største taber skal vi faktisk finde lige her i Skandinavien. Der er nemlig kun ét land i hele Eurovisions historie, der har været på sidstepladsen hele 11 gange. Og det land, det er altså vores kære nabo Norge. For Norge har nemlig leveret sange, der har været så ringe, at de ikke bare har ligget nederst på ranglisten 11 gange, men faktisk også har afsluttet med 0 point fra de andre deltagende lande hele 3 gange. Ikke engang Sverige og Danmark gad at give dem point. Så smæk lige et norsk flag afsted i kommentarfeltet til vores stakkels naboer, der stinker til at skrive Eurovision-sange. Jeg kom lige op for at sige, at I skal huske at like og abonnere, inden den her fjerdebror, den tager livet af mig.